En rejsen gennem den europæiske idrætshistorie. Vi vil gerne starte med at snakke om det antikke Grækenland. Og hvis vi starter med at kigge på sporten og religionen, så kan vi se, at de olympiske lege de var til ære for Zeus og de mange andre olympiske guder, som også blev fremstillet som sportsmænd. Grækerne dyrker deres religion ved at deltage i de olympiske lege og vinde. Det galt nemlig kun om at vinde. Der var ikke noget, der var en anden plads. Inden legene tilbeder grækerne de olympiske guder for at få hjælp til at vinde. De havde derfor en central rolle, guderne. I forlængelse af det vil vi gerne se på sport og kunst under antikken. Kropsidealet var ifølge grækerne muskuløsitet. Grækerne mente, at de selv var mest tiltrækkende. Mændene var de eneste, der kunne deltage i f.eks. de olympiske lege. De havde intet imod at dyrke sport nøgen, da det var deres måde at vise deres egen krop frem på. Man skulle være meget ren og vise ens ungdom frem, og derfor skulle man ikke have en intim kropsbehovning eller sådan en skæg eller noget af den stil. Kunsten tog en markant udvikling, hvilket man især så fra de antikke statuer i den tidlige dynamiske del af antikken, som forestillede sportsfolk, guder og unge mænd. Guderne var ofte fremstillet som mennesker og var konstrueret af hvidt marmor. De senere statuer var naturalistiske og realistiske. Den dynamiske krop afløste den mere traditionelle stive frontalitet. Statuerne blev fremstillet med bevægelse, hvilket man også kan se på de motiver, som der er på slidet lige nu. Hvis vi så ser på erotik, så lagde grækerne ikke rigtig skjul på deres seksualitet, hvilket oftest blev afbildet på vaserne og gennem sporten, hvor de var nøgne. I forhold til sport og politik, så kunne de antikke grækere ikke finde ud af at adskille politik og sport, hvilket man blandt andet så til de olympiske lege. Man kunne især se til de olympiske lege forskellen på de sociale klasser, der var, og sportslegene var opdelt i pengelege og kransleje, hvor man enten blev belønnet, eller så blev man kronet med f.eks. en oliven eller laurbærkrans. I forhold til sport og krig, så var sporten og de olympiske lege med til at træne unge soldater og gøre dem kampklar til krig. Bystatens krigssang blev også sunget under legene, og man ville hellere dø end at tabe, da æren over for andre byer stod på spil. Vinderen af de olympiske lege skal stå forrest i krigssituationer, og byerne føler sig urørlige, når de har en vinder iblandt dem. Yes.